Trøfler, velkommen til den her VLOG. Jamen, jeg er simpelthen i Spanien i sådan noget, jeg ved ikke lige, hvad det her sted hedder. Skal vi lige ind og tjekke. Malgrat de Mar. Malgrat de Mar. Vi er nu glemte det igen. Malgrat de Mar. Det ligger rimelig tæt på Barcelona, jeg er rimelig sikker på. Jeg filmer lige her på mit hotel. Der ligger nogle people, dem skal jeg nok ikke lige filme. Bilen der ligger lige i min seng. Og så lige om lidt, der skal vi ned på stranden. Så det bliver fucking grineren. Kæft hvor du røvsyg til sådan noget. Kæft hvor du røv bare. Hey, jeg skal trykke igen. Åh, satan, det er varmt der at sende. Vi er lige taget ned på stranden. Rimelig dejlig strand. Klokken den er sådan 4 eller sådan noget. Jeg ved det faktisk ikke helt, men det er i hvert fald ret lang tid siden jeg vloggede sidst, fordi at jeg ikke lige lavede så meget. Jeg lå bare dase. Jeg har lige været i poolen der, så hvor jeg hoppede i. Og satan, hvor det er varmt der at sende. Så nu skal vi bare bade og chille, og det er bare dejligt. Au, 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 au. Hej igen. Vi er lige kommet hjem fra stranden, og det var bare mega hyggeligt. Nu ligger jeg bare lige og daser på sådan ting, og så ligger jeg bare lige her og lige tør af. Hej mor, jeg har lige sådan et håndklæde ned over min skulder, fordi jeg er blevet solbrændt på skuldrene. Selvom jeg egentlig havde masser af solcreme på, så var det åbenbart ikke lige nok, fordi så når man går i vandet, så kan det være lige blive skyllet lidt af og sådan noget. Prøv at se, der er lige en kæmpe ananas. What? Den bliver jeg lige nødt til at gå hen og røre. What? Grineren. Hej Trøfler, velkommen til den her lille outro her i Danmark. Det her, det var en ret kort vlog fra Spanien, men jeg havde tænkt mig at lave sådan en 2-dages vlog, hvor jeg den ene dag var på mit hotel, og så gik og hyggede der. Og så den anden dag tog vi ind til Barcelona og gik i byen derinde. Men jeg fik ikke filmet så meget fra Barcelona andet end en kirke, og det var en ret fed kirke, gør. Det er slet ikke det. Men det er ikke så fedt at bare lave en vlog omkring en kirke, så I fik kun den her fra dag 1. Men fordi I ikke lige skal gå glip af den der kirke, så kan der lige komme de klip her. Lige nu der står vi i sådan en stor kirke, det er derfor jeg lige er lidt stille. Og jeg kan ikke lige nu huske, hvad den hedder, men det er sådan en rigtig populær kirke her i Barcelona. Så nu kommer der lige noget musik eller noget, og så viser jeg lige sådan en fin kirke. Se for Trøffel. Ja. Men jeg var i Spanien i 2 uger, og så skulle jeg bagefter til Sverige i cirka en uge, hvor jeg slet ikke havde internet, altså ikke det mindste. Og i Spanien havde jeg heller ikke rigtig noget internet. Der var en lille smule nogle gange, nok til man lige, måske hvis man var heldig, lige kunne sende en snap eller et eller andet. Men det var slet ikke nok til man kunne uploade en video eller noget. Jeg var faktisk i gang med at prøve at uploade sådan en video, hvor jeg lige fortalte, at jeg var i Spanien, og I kunne følge med på min Instagram og alt muligt. Men jeg kunne slet ikke lægge noget op på Instagram næsten. Undtagen et billede, jeg lige fik lagt op på et tidspunkt. Men nu er jeg hjemme, og så har jeg lige redigeret den her video, og så ser jeg jo den lige nu. Men der kommer faktisk også en vlog fra Sverige. Det kan jeg lige glæde jer til. Men så vil jeg gerne lige runde af og så sige tak fordi I så med. Like, kommenter og abonner på kanalen, fordi så bliver jeg glad. Og så bare Trøffel.